Det næste punkt på dagsordenen, det er første behandling af lovforslag nummer L 90, et forslag til lov om ændring af lov om godkendelse og syn af køretøjer. Og det er transportministeren. Forhandlingen er åbnet. Første ordfører er hr. Thomas Jensen. Jeg kan måske bede ham om at hilse fra den radikale ordfører. Og ja, tak. Akkurat mange tak. Tak, formand. Jeg havde opdaget, at formanden, som også er radikal ordfører, var fanget her i formandstolen. Og med det her lovforslag i dag gennemføres en række justeringer på området for syn og godkendelse af køretøjer i Danmark. Og det er jo sådan, at vi har ikke periodesyn for motorcykler i dag. Og til gengæld så foretages der syn af motorcykler i visse sammenhænge, for eksempel ved ejerskifte og motorcykler, der bruges til øvelseskørsel. Og synsvirksomheden de gennemgår i den forbindelse ca. 20.000 motorcykler årligt. Periodesynsdirektivet det skal implementeres herinde 1. januar 2022, og det giver mulighed for alternativer til periodesyn. Og her har Færdselsstyrelsen ved en gennemgang af ulykkesstatistikker og data på syn af motorcykler kunne konstatere, at den færdselssikkerhedsmæssige gevinst ved at indføre vejsidesyn af motorcykler vil være mindst lige så stor som ved periodesyn. Og det vil samtidig være mindre indgribende for borgerne, fordi motorcykelejerne ikke skal indkaldes til faste periodiske syn, som for eksempel personbilsejere. Og et periodisk syn af motorcykler vil sandsynligvis ikke have den store effekt på motorcykler, der er ulovligt ændret til at støje mere end tilladt. Og det er nemlig forholdsvis nemt at ændre udstødningen eller lignende, så den bliver ulovlig forud for et planlagt periodisk syn. Eller sådan det bliver lovligt forud for et periodisk syn. Og på den måde så får vi jo ikke ændret på, at der kører ulovlige motorcykler rundt og støjer for meget på de danske veje, hvis vi indfører periodesyn. Og derfor kan man opdage det her ved vejsidesyn i stedet for. Der foreslås derfor, at Færdselsstyrelsen kan fastsætte regler om, at styrelsen kan foretage vejsidesyn af motorcykler og i den forbindelse anvise at ledsage motorcyklen til et kontrolsted. Færdselsstyrelsen vil ved vejsidekontrollerne kontrollere motorcyklens tekniske stand, samt have fokus på, om motorcyklens støjniveau er i overensstemmelse med de krav, der stilles hertil. Det skal bemærkes, at vi med lovforslaget ikke indfører nye støjkrav, men blot nye regler for, hvordan det kan kontrolleres, om gældende regler bliver overholdt. Synsgebyret er et omkostningsbestemt gebyr, hvor satsen er fastsat i synsloven. Det følger loven, at synsvirksomhederne skal betale et synsgebyr på 19 kroner til dækning af Færdselsstyrelsens udgifter med kontrol og tilsyn på området, hver gang en synshal syner et køretøj. Gebyret er pristalsreguleret, hvilket betyder, at taksten i dag er reguleret til 21 kroner. Med lovforslaget fastholdes gebyrordningen, som den er i dag, dog med to justeringer. For det første sikres det, at taksten kan blive fastsat på bekendtgørelsesniveau, således at der er smidig adgang til at justere taksten, og dermed sikre balance mellem udgifter og indtægter på ordningen. Gebyrtaksten sættes ned til 17 kroner i en periode, således at det overskud, der er opbevaret gennem den nuværende administration af ordningen, nedbringes over en 4-årig periode. Og for det andet er det i hensigten, at de kommende vejsidesyn af motorcykler også vil blive finansieret via synsgebyret. Der foreslås med lovforslaget en ny bemyndigelsesbestemmelse, hvorefter der kan fastsættes regler om godkendelse, prøvning og dokumentation for komponenter, systemer og separate tekniske enheder. Det er forventningen, at bestemmelserne vil blive benyttet til blandt andet at fastsætte en national godkendelsesordning for partikelfiltre i visse køretøjer, der skal køre i miljøzoner. Det foreslås, at Færdselsstyrelsen får hjemmel til at stille en godkendelse i bero i de situationer, hvor styrelsen konstaterer, at godkendelsesgrundlaget for et køretøj ikke har været tilstrækkeligt. Det sker, som jeg kan forstå, ca. 100 gange årligt. Berostillelsen vil kunne ske med en systemmæssig blokering af køretøjer i e-syn eller i køretøjsregisteret, og vil have den konsekvens, at køretøjsejeren ikke vil kunne ændre i køretøjets registreringsforhold. Hermed sikres det, at køretøjsejeren ikke kan videresælge et køretøj, som er godkendt på et ufuldstændigt grundlag. Berostillelsen bliver fjernet, når Færdselsstyrelsen modtager oplysning om, at det rette godkendelsesgrundlag er forelagt og gennemgået i forbindelse med et nyt syn af køretøjet. Og omkring nummerpladeinddragelse, der foreslås det herudover, at politiets mulighed for straks at inddrage nummerplader ved en konstateret overskridelse af fristen for periodesyn skal afvente Færdselsstyrelsens anmodning herom.
Færdselsstyrelsen udsteder 2 administrative bødeforlæg samt påbud om indlevering af køretøjets nummerplade ved overskridelse af en synsfrist. Og så er der noget, der er ret godt for forbrugerne til sidst i lovforslaget. Det foreslås nemlig, at Færdselsstyrelsen får mulighed for at fastsætte regler i synsbekendtgørelsen om, at synsdata herunder indholdet af synsrapporter offentliggøres på Færdselsstyrelsens hjemmeside. Og offentliggørelsen af synsdata, det vil være med til at sikre, at bilkøbere af brugte køretøjer kan gå ind og se på synshistorikken og se, om det er en bil, man vil købe til den foreslåede pris. Så på den måde så bliver man bedre stillet som forbruger. Alt i alt er det et forslag, som Socialdemokratiet kan støtte, og jeg har blevet hvisket i øret, at det kan det Radikale Venstre også. Mange tak, som socialdemokratisk ordfører. Der er ikke nogen kort bemærkninger. Den næste ordfører er hr. Christian Pihl Lorentzen. Vær så god. Tak for det, formand. Ja, min socialdemokratiske kollega, hr. Thomas Jensen, har jo på glimrende og grundig vis redegjort for lovforslagets indhold, så det skal jeg forskåne jer for at gøre eller gentage. Venstre støtter lovforslaget. Vi synes, det er fornuftigt, at man indfører det her vejsidesyn af motorcykler. Det er den mindst indgribende foranstaltning, man kan lave, og så er det ovenkøbet den fordel, at man fanger flere af dem, der er kommet til at pille indmaden ud af udstødningen. Jeg husker med glæde, dengang jeg selv fik min puk flagskib knallert, og jeg må også erkende, at jeg tror på et tidspunkt kommer til at pille indmaden ud af udstødningen, for jeg synes, det lød hammerende godt, og jeg var frygtelig sej, når jeg kørte rundt med det der. Men jeg fik den nu sat i igen, og det kan også være, nogle enkelte motorcyklister synes, det er sejt at køre rundt med en motorcykel, der larmer af pommeren til. Men det er og bliver trafikal egoisme, fordi når man har et køretøj, der larmer eller sviner unødigt, så går det ud over andre mennesker, og derfor er det godt, at den ordning, vi vedtager her, er med til at lægge en dæmper på de støjende motorcykler. For det er jo sådan, hvis man kører hen til et periodisk syn, så kan man godt sætte indmaden og udstødningen i, og dagen efter, så kunne man jo komme til at pille der igen. Hvorimod et vejsidesyn, der klapper fælden, og bøden, den falder jo prompte, hvis den støjer for meget, 2500 i førstegangs tilfælde i bøde. Så noterer jeg mig Motorhistorisk Samråd, at de appellerer til, at vi finder nogle relevante undtagelser for historiske motorcykler. Fordi det er jo en anden konstruktion, man kørte med for 40, 50, 60 år siden, og der kan jeg også forstå på ministerne i høringsnotatet, at det er man indstillet på at finde, også al den stund, at de historiske motorcykler ikke er omfattet af EU-direktivet her. Så det hilser jeg velkommen. Med hensyn til synsgebyret, der er Venstre glade for, at det er omkostningsbaseret. Man må aldrig bruge gebyret som en skjult skat, og derfor er det godt, at det er omkostningsbaseret, så det kan vi også tilslutte os. Og så er det også rigtig godt, at man nu offentliggør synsdata, som viser køretøjets stand. Det er med til, at der bliver mere tryghed og tillid, når der handles med køretøjer. Så alt i alt, så er Venstre positiv over for det her forslag, og vi kan støtte det. Tak. Tak til Venstres ordfører. Ingen kort bemærkninger. Næste ordfører er hr. Hans Christian Skibby fra Dansk Folkeparti. Vær så god. Værsgo. Tak. Jamen, jeg er helt sikker på, at når Venstres transportordfører sidder hjemme ved aftensbordet og spiser sin middag med sin hustru, som er kørelærer, så er der aldrig et sekund, hvor man er tvivl om, hvad man skal snakke om. Jeg tror faktisk, at det må være noget af en interessant oplevelse at tage arbejdet med hjem. Men det er han, Christian Pihl jo naturligvis i sin gode ret til at vælge at gøre. Et engagement, det er jo altid godt, og det har hr. Christian Pihl i hvert fald i den her sag. Og jeg er selvfølgelig også enig med hr. Christian Pihl i, at med den glimrende fremlæggelse af det her lovforslag, som der kom fra Socialdemokraternes transportordfører Thomas Jensen, så er det svært at komme med ret meget nyt. Dansk Folkeparti er jo af den overbevisning, at
de EU-direktiver, som indeholder noget godt, dem kan vi sådan set godt lide, og dem, der indeholder noget skidt, dem er vi knap så glade for. Og for mig var det nyt, at vi har noget, det her en periodesynsdirektiv inden for EU-lovgivningen, men det har vi. Også der har EU vist sin interesse. Men det ændrer ikke på, at med det her lovforslag, der bliver det bedre forhold i forhold til at håndtere diskussionen om, hvad er det, vi skal gøre i forhold til at sikre, at de køretøjer, som kommer på vejene, de også er i forsvarlig stand. Det giver faktisk god mening med det her vejsidesyn af motorcykler, og jeg synes også, at hvis man kigger på andre steder, hvor vi praktiserer vejsidesyn, blandt andet på tung gods, der har det jo været kritik af, at der har været for langt imellem snapsene, i hvert fald i forhold til, at der er få kontroller. Det kan man altid diskutere, hvor mange der skal til, men der skal også være en form for kontrol i forhold til de mange motorcykler, som det er. Og med det her lovforslag, der bliver det måske sat lidt mere i system i forhold til det, som vi har nu. Der er et sted, hvor vi har en betænkelighed over for ministerens lovforslag, det er i forhold til det, der ligger implicit i den her bemyndigelse til at fastsætte gebyrer og også sætte nogle ændringer i de gebyrer i forhold til, om det er noget, der sker med en procentsats eller alt muligt andet. Men der vil jeg bare for en god ordens skyld i hvert fald lige bede om, at vi får et svar fra, eller sende et spørgsmål til transportministeren i forhold til, hvad det så er, vi kan se frem til, og hvordan den er hegnet ind i forhold til, om det er sådan en Wild West bemyndigelse, så vil jeg gerne have lov til at være lidt kritisk, fordi vi er generelt ikke så glade for alle de her ministerbemyndigelser. Og specielt ikke, når det er gebyrskruen, vi er ude i. Der skal vi have lidt sikker hånd på det. Men med de kommentarer, så kan vi naturligvis støtte lovforslaget, men vi vil selvfølgelig lige forbeholde os retningen for at tage det med hensyn til gebyrerne. Tak for ordet. Mange tak til Dansk Folkepartis ordfører. Der er ikke nogen kort bemærkninger. Den næste ordfører er fru Anne Valentina Bertelsen fra Socialistisk Folkeparti. Vær så god. Mange tak for det. Trafikstøj er et problem, som jeg er sikker på, at rigtig mange af mine kollegaer herinde har opdaget fylder utrolig meget for folk. Også mere, end det har gjort tidligere, og det er med rigtig god grund. Det er jo sådan, at nyere forskning og de undersøgelser, der er lavet om trafikstøj, peger på, at det er enormt sundhedsskadeligt. Det har en række rigtig dårlige påvirkninger på helbredet. Det kan medvirke til stress, udvikling af hjertekarsygdomme, demens, andre rigtig ubehagelige ting. Og derfor så er jeg utrolig glad for, at det i hvert fald lader til, at vi herinde er meget enige om, at trafikstøj er noget, der skal gøres noget ved. Og en del af det, synes vi også i SF, er, at man for motorcyklers vedkommende holder op med at støje mere, end man har ret til. Og så nikker min kollega fra Venstre, hr. Christian Pihl Lorentzen, det er jeg glad for, at vi er enige om. Det er jo sådan, at jeg er fra Lolland, hvor vi har en række unge mænd især, men også andre, som har en forkærlighed for at køre på motorcykler, knallerter og andre af den form for køretøjer. Og af en eller anden grund, så er det især at foretrække, hvis de støjer enormt meget. Jeg kan ikke personligt sætte mig ind i den præference. Jeg har aldrig nydt af et køretøj støjet. Det er også derfor, jeg kører elbil. Men hvis der er nogen, der har det sådan, så skal de jo være hjertelig velkommen til det. Jeg har det bare sådan, at man skal ikke støje mere, end man må. Og derfor så synes jeg, det er utrolig positivt, at vi med det her lovforslag sørger for, at man kan lave vejsidesyn. Og at kontrollen med støjkravet, som lovforslaget ligesom bidrager til, bliver skærpet. Det er ikke for at lyde som en gammel dame overhovedet, men jeg tror, det er utrolig vigtigt, hvis vi skal gøre op med trafikstøj, at vi også tager det alvorligt, når det kommer fra køretøjer som motorcykler. Derfor kan SF støtte lovforslaget. Tak. Tak til SF's ordfører. Der er ikke nogen kort bemærkninger. Den næste ordfører er hr. Henning Hyllested fra Enhedslisten.
Vær så god. Tak for det. Ja, heller ingen tvivl om, at Enhedslisten støtter lovforslaget, i hvert fald dele af det, vil jeg sige. Vi synes også, det er en god idé at få sat vejsidesyn af motorcyklerne i system, få det indført, og vi bemærker selvfølgelig også, at det er først og fremmest de støjende motorcykler, man i høj grad vil sætte ind over for. Det er fornuftigt. Trafikstøj er et kæmpe problem, og motorcykler bidrager altså, eller nogle motorcykler bidrager til den støj. Vi bemærker så også, at jeg vil næsten sige, selvfølgelig bemærker vi i Enhedslisten, at det er Færdselsstyrelsen, der skal foretage syn, vejsidesyn af motorcykler, og at kontrollen kan foregå i samarbejde med politiet. Det er vi ikke så begejstret for i virkeligheden, men det er jo en gammel kendt problematik, fordi vi mener, at der foregår en glidende overførsel af opgaver og ressourcer fra politiet til Færdselsstyrelsen. Og det er vi faktisk ikke så vilde med. Man ser det også i forbindelse med lovforslaget her om inddragelse af nummerplader, hvor man har et kritisk blik på de beføjelser, politiet har i dag, som man jo så ikke finder hensigtsmæssige. I stedet vil man anvende den administrative procedure med to administrative bødeforlæg og et påbud om indlevering af nummerplader. Og først efter 15 uger efter, at synsfristen er overskredet, så kan man anmode politiet om at inddrage nummerpladerne. Og det vil altså sige, at politiets muligheder, som de har dem i dag, hvor de meget hurtigere kan skride ind og kræve nummerpladen indleveret, indskrænkes på den måde. Og man så i politiet skal afvente den her anmodning fra Færdselsstyrelsen. Jeg kan godt se, at der står, at politiet kan fortsat inddrage nummerpladen, hvis man opdager, at et køretøj er til fare for trafikken og så videre. Det kan jeg sagtens se, men ikke desto mindre så indskrænket politiets muligheder. Det kan jeg ikke se nogen grund til. Efter vores mening er man jo altså ved, og det er vores sådan generelle anke over for det, der foregår, det er, at man er ved at opbygge en eller anden form for dobbelt system omkring vejsidesyn i det hele taget. Herunder også kontrol af tunge køretøjer, og nu nummerpladeinddragelsen, og det forstår vi faktisk ikke meningen med. Og man begynder jo at tænke, om Færdselsstyrelsen på et eller andet tidspunkt også skal overtage den almindelige færdselskontrol, som trods alt i dag ligger i politiet. Er det det, vi er på vej imod? Det vil de fleste nok slå syv kors for sig og sige, nej, det er ikke det. Men ikke desto mindre foregår der altså en glidende, overførsel af opgaver fra politiet til Færdselsstyrelsen. Vi synes faktisk, at i Enhedslisten, at politiet gør et ganske godt stykke arbejde, når det handler om færdselskontrol og tungvognskontrol og den slags ting. Og vi er faktisk ikke glade for at se, at politiindsatsen svækkes på nogle få områder, lige så stille, men jeg tror ikke, vi har set det sidste. Og det gælder, som jeg sagde, tungvognskontrollen. Det gælder nu inddragelse af nummerpladerne. Og det gælder også arbejdet med køreteoriprøver, noget vi skal behandle i et beslutningsforslag fra Venstre efter det her lovforslag. Så jeg skal lige sige, at de øvrige dele af lovforslaget støtter vi som end. Men vi er meget kritiske over for det, der foregår, og jeg vil derfor ligesom bruge udvalgsarbejdet til sådan, ligesom at bruge i den proces, som den forkerte proces, synes vi, som man har gang i. Tak til Enhedslistens ordfører. Ingen kort bemærkning. Næste ordfører er fra det Konservative Folkeparti, det er Niels Flemming Hansen. Værsgo. Mange tak for det. Jeg tror, jeg vil starte med at adressere min kollega fra Dansk Folkeparti, som spurgte ind til middagen hjemme hos hr. Christian Pihl Lorentzen og dennes kommende hustru, skal jeg sige, Karina. Jeg kan sige, at jeg har deltaget i middagen med pågældende, og kan sige, at det er vældig hyggeligt. Med hensyn til vejsidesyn af motorcykler, så går vores eneste bekymring udelukkende på omkostningerne og timeforbruget på vejsidesyn. Det må nødvendigvis være sådan, at vejsidesyn skal foretages i sommerhalvåret, da det jo er der, at motorcyklerne kører.
Og formentlig vil mange af disse blive lavet, hvor der er mange motorcykler samlet på et sted. Det kunne være motorcykeltræf og lignende. Vi frygter i den forbindelse en lille smule, at det kan komme til at ligge et beslag på politiets tid ligeledes, og hejser hermed flaget for øget omkostninger og belastning af politiets tid, som kan gå ud over andre opgaver. Dette vil vi spørge ind til i udvalgsbehandlingen, men udover det, så har vi ingen bekymringer og stiller os meget positive over for forslaget. Mange tak til den konservative ordfører. Der var ikke nogen kort bemærkninger. Så er det fru Mette Thiesen fra Nye Borgerlige som den næste ordfører. Værsgo. Ja, og der kommer altså ikke en skåltale herfra med hensyn til det her lovforslag, som jeg mener i bedste fald er unødvendigt, og i værste fald kommer til at genere nogle mennesker, som det ikke var tiltænkt. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig som nummer et at spørge ind til, hvor mange vurderer man, at der er problemer med, som ikke overholder gældende lovgivning. Fordi med hensyn til de her støjkrav, der har vi allerede lovgivning i dag. Vi ved, hvad der er ulovligt. Der er bødestørrelser osv. Jeg har meget svært ved at se, hvorfor det her, den her lovgivning skulle være nødvendig. I øvrigt så vil jeg så sige, som også tidligere ordfører har anført, Færdselsstyrelsen har altså i forvejen rigtig travlt med rigtig mange andre ting, blandt andet afvikling af køreprøver, som vi har en del udfordringer med, mildest talt. Så at begynde at sætte dem i gang med noget, som ja, måske ikke rigtig er nødvendigt, det kan jeg ikke rigtig se argumentet for. Og jeg vil sige, i modsætning til de her, som har været heroppe tidligere, i hvert fald mig bekendt, der har jeg selv taget motorcykelkørekort, og der tjekker man altså ret meget med de her motorcykler med, hvordan og hvorledes det hele skal sidde, og væskestand, og alt er, som det skal være. Og det er jo også allerede gældende lovgivning, at når man skal sælge sin motorcykel, at man så skal have den igennem syn osv. Så der er rigtig mange af de her ting, der er indbefattet. Det, man gerne vil med den her lovgivning, og det kan man også høre på nogle af de ordfører, der er heroppe, det er, at man vil fange dem, som ikke overholder lovgivningen, som den faktisk er i dag. Altså nogle af dem, som støjer uforholdsmæssigt meget. Så man laver lovgivning ovenpå lovgivning. Og det mener vi ikke er nødvendigt. Vi ved godt, at det her det kommer fra et EU-direktiv. Vi stemmer imod alligevel. Tak for ordet. Tak. Der er en enkelt kort bemærkning fra hr. Thomas Jensen. Værsgo. Ja. Jeg går ud fra, at ordføreren har læst lovforslaget. Og derfor også bevidst om, at hvis vi ikke finder på alternativer til periodesyn, så skal motorcyklister indkaldes, alle motorcyklister skal indkaldes hver andet år til et periodisk syn. Er det det, Nye Borgerlige vil? At samtlige motorcyklister, de skal ind hver andet år og have synet deres motorcykel? Værsgo, ordføreren. Det er, hvis man køber præmissen om, at vi skal implementere det her EU-direktiv. Spørgeren. Ja, nu er vi nu engang medlem af EU og har forpligtet os på at implementere de direktiver, der kommer. Og derfor så er der jo ikke, det er jo ikke et fritvalgsbåd, det her. Du står i det lovgivende forsamling for Danmark, som har forpligtet os over for noget. Så jeg spørger dig konkret, vil Nye Borgerlige indføre, at vi får periodesyn hver andet år, i stedet for, at vi får lavet de her vejsidesyn, hvor vi går efter at fange dem, som ikke kan overholde loven? Nej, vi vil ikke have nogen af delene. Vi stemmer imod, uanset hvad. Vi er jo sådan, at vi mener jo grundlæggende set, at i Danmark, der er det de danske politikere, der er valgt af danskerne, der fastsætter lovgivningen, og sådan er det. Tak. Jeg skal bede spørgeren huske på det med direkte tale. Tak til Nye Borgerliges ordfører. Næste ordfører er hr. Jens Rode fra Kristendemokraterne. Værsgo. Jamen, så kan jeg fortælle fru Mette Thiesen, jeg er også motorcyklist. Jeg kører Hayabusa. Det er verdens hurtigst serieproducerede maskine. Den kører 316 km i timen. Og jeg vil kun stanse Sablardo. På den måde har jeg det nøjagtigt, ligesom hr. Henning Hyllested. Jeg vil kun stanse Sablardo. Men det kan jeg jo ikke selv bestemme, når det kommer til stykket. I sidste ende, så spøg til side. Vi støtter også lovforslaget her, da vi jo i modsætning til Nye Borgerlige til enhver tid vil respektere implementeringen af EU-direktiver. Så kan vi altid diskutere, hvordan vi gør det, men det her det er dog den mest nænsomme måde, sådan som vi ser det. Bortset fra det, vil jeg så lige sige til fru Mette Thiesen, så er det jo fuldstændig rigtigt. Altså når man tager et motorcykelkørekort, når man jo er motorcyklist, altså i modsætning til når man skal tage et bilkørekort eller kørekort til bil,
så er der jo ikke den del, man ikke bliver hørt i forhold til, hvornår en motorcykel den overholder gældende lovgivning. Det er jo alt fra kæde til bremsevæske, til olie, til dæk, alt. Og det gør man jo så meget ud af i undervisningen og i teorien, og også til den praktiske køreprøve, at det bliver jo for de fleste motorcyklister en integreret del at tjekke, at motorcyklen også er i orden. Og om ikke for andres skyld, så bør man i hvert fald altid gøre det for sin egen. Tak for det. Tak til ordføreren. Der er, det er nu transportministeren, der bedes komme på talerstolen. Tak, formand, og tak til ordførerne for bemærkningerne til lovforslaget. Der er fyldt godt op med wet wipes her, så der skulle lige være plads til mine papirer også. Tak for bemærkningerne til lovforslaget, og også tak for den del af debatten, der handler om de mere tekniske dele, om motorcykler og hvad man skal kunne i forbindelse med at tage motorcykelkørekort, og uden at skulle tage en afvej, så kan jeg i hvert fald sige, at det er jo det der med, hvad skal man egentlig lære, når man skal lære at køre bil, eksempelvis. Det er jo noget af det, som vi kommer til at tale om i det nye år, fordi vi skal så småt til at kigge på hele kørekort og uddannelsen af køreuddannelsen, som jo den nuværende uddannelse stammer fra 1986 og er, må man sige, langt hen ad vejen overhalet af skil i gange af den teknologiske udvikling, og netop det der med, at der for nogle køretøjer i motorcykler skal man vide rigtig meget om indretning, og det skal man ikke nødvendigvis på andre typer køretøjer, at der er måske nogle ting, som vi i det hele taget skal kigge på. Alt det vender vi tilbage til. Det handler ikke om det her lovforslag, men det kan vi jo glæde os til. Det her handler jo selvfølgelig især om periodesynsdirektivet, som vi senest 1. januar 2022 skal sikre, der bliver implementeret regler omkring for det periodiske syn, og at det er det altså her, hvor vi så har sat denne her, synes vi, mest effektive alternativ trafiksikkerhedsforanstaltning, nemlig det, at vi indfører vejsidesyn i stedet for at lave egentlig periodesyn. Og det har været vigtigt for mig at få undersøgt muligheden for at indføre den her alternative foranstaltning, fordi vi på den måde både kan sikre noget, der er effektivt, som er med til at sikre trafiksikkerheden, men som samtidig også er mindre indgribende for motorcykelejerne, end det ville være, hvis man lavede et krav om et fast periodisk syn. Der er jo stor forskel på, hvor ofte sådan en motorcykel bliver anvendt. Der er nogen, der bruger det som en udpræget fritidsaktivitet, der er andre, der bruger det som en mere dagligdags forseelse, som et transportmiddel, som man bruger oftere. Og derfor vil der også være stor forskel på behovet for at lave egentlig regulære periodiske syn. Og som sagt, så er der altså også den lille detalje, at det er relativt nemt at lave de tekniske justeringer, som også Christian Pihl Lorentzen var inde på i sin ordførertale, at det er relativt nemt at lave de justeringer, der skal til, at et sådan periodisk syn aldrig vil fange, at der var blevet manipuleret med motorcyklen, sådan så den larmede mere. Til Christian Pihl Lorentzens bemærkninger om de bekymringer, som blandt andet Motorhistorisk Samråd og andre har gjort sig, så kan jeg også bare bekræfte det, som Christian Pihl Lorentzen gjorde opmærksom på, altså at der er jo nogle motorcykler, som for eksempel er mere historisk karakter, og der er nogle andre regler, som gælder, knap så faste definitioner af, hvad det her med larmen er. Det er så til gengæld også sikker på, at Færdselsstyrelsens folk er i stand til at kunne håndtere. Generelt så giver vi jo altså en ekstra mulighed for at lave også en kontrol med den ulovlige støj, som er for motorcykler på den her vis. Det er også udtryk fra flere ordførers side, at det er noget, som vi oplever, tror jeg mange af os, at få henvendelser om, at borgere opfatter sig meget generende, især når der er motorcykler, som næsten, hvor det næsten føles som om, at man ikke bare har fjernet den støjdæmpning, der burde naturligvis være på den, men det nærmest lyder som om, at man har
gjort, hvad man kunne for, at den skulle larme ekstraordinært meget. Det er positivt, at vi får mulighed for at gøre noget ekstra med en ekstra myndighedskontrol her. Så har der været et spørgsmål omkring synsgebyr, og der bare for en god ordens skyld, også af hensyn til her Skibbys bemærkninger, skal jeg lige gøre opmærksom på, at som det er nu, så opkræver vi faktisk for meget i gebyr. Så formålet med øvelsen til at starte med er i virkeligheden at sætte gebyret ned, sådan at det overskud, som er genereret i ordningen, det bliver afviklet. Og så er det klart, på et tidspunkt skal man jo så finde det, som er den rette balance, sådan at det bliver et omkostningsægte gebyr, man betaler. Og for at vi så ikke skal tilbage her i Folketinget, sådan hver gang der skal laves en justering af det gebyr, så lægges der så op til at give denne ministerbemyndigelse. Men det, som er væsentligt at understrege her, det er, at det skal være omkostningsægte. Og det er jo så altså også dermed for at slå fast, at det gebyr, som har oprindeligt været fastsat i selve lovgivningen, det har været for højt, og det er ikke hensigtsmæssigt. Så enig, det her, det skal ikke være en gebyrskrue, og det er heller ikke det, der er lagt op til. Men jeg svarer også selvfølgelig meget gerne på, hvordan man sådan rent konkret når frem til den beregning af det gebyr, der skal være i forbindelse med det. Det vender vi også meget gerne skriftligt tilbage på. Ja, det er selvfølgelig også vigtigt, at Færdselsstyrelsens tilsyn på synsområdet er for så effektivt som muligt. Der er flere af ordførerne, som også har gjort opmærksom på, at der også er et spørgsmål om effektiviteten i det her. Det skal ikke gå ud over for eksempel andre myndigheders tid, politiets tid med videre. Og det er jo altså også sådan, at her der mener vi også, at vi har fundet de nødvendige balancer i forhold til det. Jeg tror, afslutningen, jo, for en god skyld også, Henning Hyldensbeds bemærkning opfatter sådan også mere generelt, også for noget af den øvrige debat, som er i dag, altså hele spørgsmålet om hvad er det for nogle opgaver, Færdselsstyrelsen skal varetage op for, er det ikke så meget som et udtryk for det materiale i lovforslaget her, men sådan et mere generelt synspunkt, og det er jo helt fair, at man har en sådan bekymring. Det er ikke regeringens hensigt, at Færdselsstyrelsen skal være et politi nummer to, eller noget i den stil, men simpelthen, at de særlige kompetencer, som Færdselsstyrelsens medarbejdere har, blandt andet omkring det tekniske indretning af motorkøretøjer, at det giver nu også nogle gange god mening, at man bringer det i spil. Og det er klart, at man kan meget vel forestille sig, at der også fortsat vil være et tæt samarbejde, eller der vil være et tæt samarbejde mellem politi og Færdselsstyrelse. Også på det her punkt, ligesom der er på mange andre punkter, en del af de kontroller, som udføres i dag, også på andre områder, er nogen, som man gør myndighedsfælles, også for at politiet i givet fald har de nødvendige særlige kompetencer med ud til bestemte typer af køretøjer. Og der må man sige, at der kan være nogle elementer, især på nogle af de ældre køretøjer, som kan være rare at have ved hånden, når man er ude i forhold til det. Godt. Jeg tror, jeg vil holde mine bemærkninger til dette, og så i øvrigt frem til udvalgsbehandling, og så naturligvis til rådighed for opfølgende spørgsmål i den. Og et opfølgende spørgsmål kommer der fra hr. Henning Hyllested, eller muligvis en kort bemærkning. Værsgo. Tak for det. Ja, ministeren nævner jo netop det der med de kompetencer, som Færdselsstyrelsen helt givet har på området, og som man så bringer ind i spil med problem, eller ikke problemet, men ved siden af har man jo så lignende kompetencer hos politiet. Nu snakker jeg måske også lidt mere generelt, og ikke bare motorcykler, men jeg snakker også motorcykler selvfølgelig ikke, at man efterhånden får opbygget det her dobbelt system af myndigheder, som så skal kontrollere. Vi ser det også i lovforslaget med nummerpladeinddrivelsen der, eller inddragelsen, hvor man nu overgår til at bruge den administrative metode, som Færdselsstyrelsen bruger, som er meget, meget mere langvarig, og jeg synes, at man begrænser politiets muligheder for sådan hurtigt at skride ind, enten i de mest alarmerende tilfælde, hvor et køretøj er til fare for sine omgivelser, om jeg så må sige. Værsgo til ministeren. Ja, og det er jo sådan, at man vælger jo ikke selv, hvornår man bliver stoppet af politiet på en motorcykel og bliver kontrolleret. Undskyld, at Færdselsstyrelsen og bliver kontrolleret. Det kunne også være politiet. Men man vælger jo ikke selv, hvornår man bliver stoppet. Det vil være
randomiseret. Det vil være tilfældigt, hvis man bliver stoppet. Og det er klart nok, der kan være nogle situationer, hvor et køretøj simpelthen får kørselsforbud. Det er en særlig situation, men i langt de fleste tilfælde, så vil der jo være en eller anden form, hvis et sådan vejsidesyn udløser noget, der kræver, at man skal, at man efterfølgende skal ind til et syn, have en synfrist, noget som man vurderer ikke er graverende, men dog trods alt vil kræve, at man kommer forbi et værksted, og så efterfølgende for det synet, så virker det uforholdsmæssigt voldsomt, hvis man straks og på stedet skulle inddrage nummerpladen. Og det er så også derfor, man lægger op til den her trinvis proces, som i virkeligheden er en harmonisering af praksis på det her område i forhold til, hvad man gør på andre områder på synsfristerne. Værsgo, hr. Henning Hyllested. Men som jo også er mere langvarig i forhold til den proces, politiet kan bruge, hvis de vil. Og hvis de føler, at det er det. I dag er det jo sådan, at man kan inddrage nummerpladen, ikke bare i de tilfælde, hvor man nedlægger kørselsforbud. Der kan jo være andre situationer, ikke? Og det er det, jeg synes, at nu fratager man simpelthen politiet muligheden for at anvende den metode, enten i de mest graverende tilfælde, og anvender en meget, meget mere langsommelig procedur, hvor politiet så i øvrigt skal afvente en anmodning fra Færdselsstyrelsen om at inddrage nummerpladen. Værsgo, minister. Ja, og som sagt, det er altså antagelsen, at langt de fleste af de tilfælde, hvor det bliver nødvendigt, der er det noget, der skal justeres, tilpasses, og ikke et sted, hvor man vil nedlægge et egentligt kørselsforbud. Det kan man jo som sagt godt gøre, hvis det vurderes nødvendigt, men heldigvis så vil langt de fleste tilfælde jo have noget, som kræver en form for justering eller tilpasning, og så kan det jo godt være, at det så også suppleres af en bøde, som der også lægges op til, men det her er en rimelighed også i forhold til, at det kan også virke unødigt hårdt, hvis man skal inddrage nummerpladerne på stedet. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til transportministeren, og da der ikke er flere, som har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget henvises til transportudvalget. Hvis ingen går indsigelse, betragter jeg dette som vedtaget. Det er vedtaget.